Hej du, og hjertelig velkommen til den her video. Det er godt nok ved at være længe siden, at jeg har lavet en ny video i min minimalisme-serie. Så jeg tænkte, at det var ved at være på tide, at jeg kom med et nyt afsnit. Nu har jeg jo tidligere lavet videoer i den her serie, hvor jeg snakker om ting, jeg ikke bruger penge på. Så nu tænkte jeg, at det var ved at være tid til, at vi snakker lidt om ting, som jeg rent faktisk bruger penge på. Så i den forbindelse, der bliver den her video altså 10 ting, som jeg rent faktisk bruger penge på. Og jeg har simpelthen skrevet ned her på min telefon, så jeg synes egentlig bare, at vi skal tage at komme i gang. Første ting, som jeg med glæde vil bruge penge på, det er oplevelser. Jeg elsker at bruge penge på minder. Minimalisme, det snakker jo egentlig ret meget mod materialisme, og at du skal købe en masse ting, fordi ting vil i bund og grund ikke gøre dig glad, men det vil oplevelser. Ja, det kan godt være, at du køber et eller andet, som du vil være virkelig glad for, noget du ønsker dig i lang tid, men det vil jo ikke øge din livskvalitet. Hvor at jeg føler, at oplevelser, det øger virkelig ens livskvalitet. For eksempel, så elsker jeg at gå til koncerter. Jeg har været til mange koncerter, føler jeg faktisk, gennem mit liv. Jeg elsker at have den oplevelse sammen med nogen. Jeg har været til koncert med min søster og med min forlovede, og vi har været til koncert mange gange, min forlovede og jeg og min søsters mand, og sådan. Jeg elsker virkelig at gå til koncerter. Hvis vi tager et eksempel med min forlovede, han elsker også musik, og han elsker også oplevelser, og han elsker også koncerter. Så jeg ved allerede nu, at Morten og jeg, vi kommer til at prøve til at en del af vores penge til at komme til koncerter og noget andet i oplevelseskategorien. Det kan jo også være rejser, eller det kan være at ud og spise. Jeg elsker at opleve nye kulturer og smage mad fra forskellige kulturer, så jeg kunne helt vildt godt tænke mig at komme ud og rejse og så smage en masse mad og opleve en masse forskellige kulturer, som der er ude i verden. Jeg elsker oplevelser. Det kan også være at tage biografen. Det kan være alt muligt. Det kan også være at tage ud og køre go-kart. Altså, det kan virkelig være alt. Jeg elsker oplevelser, og det vil jeg helt klart gerne prøve til at bruge mine penge på. Næste ting kan vi bare ikke komme udenom. Og det har faktisk noget med materielle ting at gøre. Og det er jo makeup. Jeg elsker makeup. Altså, jeg tror ikke engang, jeg kan beskrive med ord, hvor meget jeg elsker makeup. Og det er ikke på sådan en usund måde, sådan en, jeg føler, jeg skal have makeup på, før jeg er smuk, eller jeg skal have makeup på, for ellers kan jeg ikke gå ud af en dør. Sådan har jeg det overhovedet ikke, og det er jeg meget glad og taknemmelig for, at jeg har det sådan. Jeg har et meget sundt forhold til makeup, synes jeg selv. For mig, der er makeup bare sjov og leg. Jeg elsker at lege med makeup, jeg elsker at prøve nyt makeup, jeg elsker bare det der med at sidde og lægge det. Der er mange, der siger sådan, jeg orker ikke at lægge makeup om morgenen. For mig, der er det mit yndlingstidspunkt på dagen. Det føles bare så terapeutisk for mig. Det er en måde, hvor jeg kan være kreativ på, det er en måde, hvor jeg kan udtrykke mig selv på. Jeg elsker både at lægge det på mig selv, men jeg elsker også at lægge det på andre. I rigtig mange år, der har jeg virkelig drømt om at starte mit eget makeup brand, og jeg har virkelig også drømt meget om at være makeup artist. Det er en drøm, jeg stadigvæk har, og jeg kunne stadigvæk virkelig godt tænke mig at arbejde inden for makeup branchen på en eller anden måde. Jeg har jo arbejdet i Matas, og jeg elskede mit arbejde i Matas. Jeg synes, det var så fedt, når der kom nogen ind og sagde, jeg har brug for en foundation, jeg aner ikke, hvor jeg skal starte. Så elsker jeg bare at spørge ind til dem, hvorfor din hudtype har du. Nå, men det kan være, at de ikke ved det, men så skal først finde ud af, hvilken hudtype de har. Vil de gerne, at den skal dække meget, skal den ikke dække meget? Jeg elsker bare at skal dække kundens behov og snakke omkring min viden inden for makeup. Det synes jeg er så fedt. Eller hvis der er en, der kommer ind og siger, jeg skal bruge en mascara, okay, men så er det jo en hel journey med at finde ud af, hvorfor din mascara passer bedst til dig og dine behov. Jeg synes, det er så fedt, og det er også derfor, jeg elsker at sidde og lave beauty-videoer og lave makeup-videoer, og jeg kunne snakke om makeup til verdens ende. Det tror jeg virkelig, jeg kunne. Og det er egentlig sjovt, fordi mange, de tager det som et diss, eller mener det som et diss, hvis man kalder en for en Matas-pige, eller siger, hun har bare hele Matas i krydderen. Og jeg bare sådan, jeg tager det ikke som et diss. Jeg ved godt, at de mener det som et diss, hvis de siger, hun har bare hele Matas i fjeset. Men det er fuldstændig ligeglad med, for jeg synes, det er fedt. Jeg tager ikke makeup på, fordi jeg skal dække noget. Jeg tager makeup på, fordi jeg synes, det er sjovt. Jeg tager makeup på, fordi jeg synes, det er mega fedt. Jeg synes bare, det er så fedt med makeup og hvad makeup kan. Når det så er sagt, så skal jeg lige huske at sige, at selvfølgelig så vil jeg ikke bare lukke mine øjne og så bare købe alt makeup i hele verden, for det vil være totalt spild. Jeg er stadigvæk meget intentionel omkring det. Jeg køber det, der stadigvæk giver mening, så jeg ved, at jeg nok skal få det brugt, eller jeg kan give det til en, som jeg ved vil få det brugt. Så jeg sørger for at sådan rydde ud i min makeup og give det til nogen, hvis der er noget, jeg ikke bruger. Og så tænker jeg mig lige om, når jeg køber makeup. Tredje ting, som jeg hellere end gerne vil bruge penge på og investere i, er ordentlig teknologi. Og det er inden for mange forskellige ting. Det er både inden for, at jeg har en god telefon. Nu er den her så ved at synge på sidste vers, så nu skal jeg have købt en ny telefon, og jeg har bevidst ventet til, at iPhone 16 kom ud. Men jeg har så til gengæld hørt, at 16'eren er virkelig dårlig, så
det messer lidt rundt med min plan. Det var fuldstændig ligegyldigt. Men jeg synes bare, at det er vigtigt at investere i ordentlig teknologi. Og da jeg skulle købe kamera, jeg satte mig virkelig ind i, hvilken et kamera vil bedst dække det behov, som jeg kommer til at få, og hvilken et kamera vil passe bedst til det, som jeg skal bruge det til. Så jeg sad virkelig frem og tilbage med flere forskellige kameraer, indtil jeg så valgte, okay, det er nok det her, jeg burde investere i. Så det har jeg gjort. Næste ting, jeg skal investere i, det er en mikrofon, sådan at jeg kan give jer bedre lyd i de her videoer. Jeg er stadigvæk i gang med at vurdere, hvilken en, som vil passe bedst til mig og mine behov. Jeg vil gerne sætte mig ind i tingene, og så får jeg den bedste kvalitet. Nu er det her godt nok lige sådan noget filmegrej. Det kan også være andre ting. Det er også noget som højtalere eller høretelefoner. Jeg føler bare, at teknologi er meget vigtigt, at man har god kvalitet. I hvert fald, hvis man går op i det. Men det giver jo mening for mig at investere i, at jeg laver ting, som involverer, at man bliver nødt til at have ordentlig teknologi og ordentlig grej. Næste kategori har jeg haft lidt svært ved at give en overskrift. Fordi det er egentlig bare nogle af mine yndlings lyd-apps. Så jeg tror, jeg vil kalde den her kategori for lyd-apps. Og det er jo sådan noget som Spotify, og det er Mofibo, og det er Podimo. Jeg kan rigtig godt lide at bruge de her lyd-apps til at være produktiv. Jeg elsker at lytte til podcast, jeg elsker at lytte til lydbøger, mens jeg render rundt og laver praktiske ting. Så det kan være sådan noget som at gøre rent, eller vask op, eller lægge tøj sammen. Der elsker at lytte til lydbøger, fordi så fokuserer jeg slet ikke på den opgave, som jeg er i gang med. Jeg har mere travlt med, hvad det er for en historie, der bliver fortalt, og det synes jeg er mega fedt, og så kan jeg også bruge det til at blive klogere. Så jeg står her, tavs viden, folder tøj sammen, mens jeg står og bliver klogere. Det synes jeg er virkelig fedt, og det kan jeg rigtig godt lide. Måske er det ikke alle, der ved det, men jeg er danser, og jeg har danset hele mit liv, så jeg lytter til super meget musik. Så derfor så øger det altså også bare min livskvalitet, bare lige det mere, at jeg bare kan høre lige præcis det musik, som jeg har lyst til, lige præcis hvornår jeg har lyst til det. Og jeg kan downloade det, så jeg kan høre det offline. Og også især, når du skal øve en koreografi, så bliver du nødt til at høre den samme sang igen og igen og igen og igen og igen. Og der er det altså bare virkelig rart, at man ikke skal til at blive forstyrret af reklamer. Jeg elsker lydapps. Næste kategori synes jeg er rigtig vigtig, og jeg synes ikke, der er nok mennesker, der bruger penge på det her. Og det er selvudvikling. Heldigvis så føler jeg faktisk lidt, at selvudvikling begynder at blive lidt en trend. Jeg synes jo selvfølgelig ikke, at det er fedt, at det kun er en trend. Jeg håber, at den her trend er her for at blive, hvis det giver mening. Jeg synes bare, det er så vigtigt, at man bruger penge på sig selv og på sit mentale og fysiske helbred. Nu har jeg for eksempel gået til coaching i 2 år eller sådan noget. Jeg elsker at gå til coaching. Og der er mange, der ikke rigtig ved, hvad man lige kan bruge coaching til. Det, jeg personligt bruger coaching til, det er at være mere intentionel omkring mit liv og omkring min hverdag, og hvordan jeg bedst muligt kan udnytte de gaver og de talenter, jeg har. Men jeg bruger det også til sådan noget som at snakke om relationer, få en guiding og nogle redskaber til, hvordan jeg bedst plejer mine relationer. Og det kan også være sådan noget som skærmtid. Jeg har jo snakket med min coach om, at jeg synes, at jeg bruger for meget tid på min skærm, og det vil jeg gerne have ned. Og så har man en ligesom til at kunne snakke med det om, og en til at kunne holde en lidt accountable. Og jeg synes bare, det er virkelig fedt at have en coach. Og jeg tror virkelig, at hvis ikke jeg havde haft en coach, så tror jeg ikke, at jeg havde opnået lige så mange ting, som jeg har opnået, eller haft succes med lige så mange ting, som jeg har haft succes med, forstå mig ret. At det er fedt at have en coach, sådan at du kan være mere intentionel omkring diverse ting. Der findes jo mange forskellige slags coaches inden for mange forskellige områder, så du kan bruge coaching til stort set lige hvad du vil. Men jeg synes i hvert fald bare, det er virkelig fedt at have en coach, således at du bliver mere intentionel omkring dit liv og intentionel omkring din hverdag, sådan at du får udnyttet dig og dit potentiale og dine gaver og dine talenter bedst muligt. Det synes jeg virkelig er fedt. Nu går jeg personligt ikke til psykolog, men hvis jeg en dag får lyst til at gå til psykolog eller får brug for at gå til psykolog, så jeg vil i hvert fald heller ikke tøve et sekund med at bruge penge på det, fordi jeg synes, det er så vigtigt. Næste ting, som jeg også rigtig gerne vil bruge penge på, det er fritidsaktiviteter. Jeg elsker fritidsaktiviteter, og jeg har gennem mit liv gået til rigtig mange forskellige fritidsaktiviteter. Dans og til gymnastik og til spejder og til håndbold. Jeg har gået til så mange forskellige ting. Og efter jeg er blevet voksen, så har jeg stadigvæk holdt fast i mine fritidsaktiviteter. Ikke særlig mange. Jeg går kun til dans, men det synes jeg er så vigtigt for mig at holde fast i. Og ligeledes så ønsker jeg også for dig, at du vil prioritere at bruge penge på fritidsaktiviteter i dit liv. Det behøver ikke at være dans. Det kan være spejder, det kan være paddle, det kan være kajak, det kan være løbeklub. Jeg synes bare, det er så fedt med fritidsaktiviteter af flere årsager, fordi når man får fri fra arbejde, eller når man får fri fra skole, så er det bare nemt at lægge sig i sin seng med sin telefon, og så ligger man bare der resten af dagen. Og det synes jeg virkelig er synd. Selvfølgelig skal der være plads til, at man kan ligge i sin seng. Det gør jeg også selv. Men jeg synes, det er fedt, at man har en ting, man går op i. Noget, som man er passioneret omkring, og noget, som man elsker at bruge sin fritid på. Som ikke har noget med, at man bare ligger alene og rotter i sin seng og gør. Det der med, at man mødes med nogle mennesker fast, som ikke bare er dine kollegaer, eller ikke bare er dine klassekammerater. Det synes jeg er virkelig fedt, og det synes jeg kan
rigtig meget, fordi I samles ikke omkring, at I går i skole eller I går på arbejde. I samles omkring en ting, som I virkelig brænder for og er passioneret omkring, og noget, som I gør uden at få penge for. Giver det mening? For eksempel, godt være dig og din kollega, I har en samme passion omkring, at jeres virksomhed skal vækste så og så meget, eller whatever det nu er. Men det er jo noget, I bliver betalt for. Så noget af jeres motivation kommer også af, at I bliver betalt for det. Hvorimod fritidsaktivitet, det er noget, du gør 100%, fordi du bare elsker det. Du bruger faktisk penge på det, fordi du elsker det så meget. Det synes jeg bare kan så meget. Så jeg vil 100% prøve til at gå til fritidsaktiviteter, så længe som jeg overhovedet kan. Hvis I har set min tidligere video, hvor jeg snakker omkring ting, som jeg ikke bruger penge på, så ved I, at jeg ikke vil bruge penge på engangsplastik. Så derfor så vil jeg gerne, for at gøre livet lidt nemmere for mig selv, bruge penge på ting, som jeg kan bruge igen og igen. Altså genanvendelige produkter. Det kan være sådan noget som en termodrikkedunk, eller en termokaffekop, som jeg kan tage med to-go bestiksæt, muleposer, genanvendelige sugerør, genanvendelige vatrundeller, ting i den dur. Det vil jeg gerne prøve til at bruge penge på. Ja, det er dyre at købe genanvendelige vatrundeller frem for almindelige vatrundeller, men i lang løb, så sparer du faktisk flere penge på at have dine genanvendelige vatrundeller, plus det sparer kloden for en hulens masse ressourcer. Så det vil jeg gerne prøve til at bruge mine penge på. Altså, jeg skal være ærlig og indrømme, det sker stadigvæk en gang imellem, at jeg køber ting, som indeholder engangsplastik. Det kan man ikke komme udenom. Og nogle gange, så hvis nu jeg er virkelig sulten, og jeg ikke har fået en madpakke med, så kan jeg godt gå ind i 7-Eleven og købe noget to-go-mad. Og så er det sådan, det er. Men jeg gør alt, hvad jeg kan for at minimere det. Og det gør jeg blandt andet ved at have min termodrikkedunk med mig, i stedet for bare at købe en flaske vand. Det gør jeg ved at have mit to-go bestiksæt i min taske. Eller ved at have min mulepose med noget at handle, i stedet for at købe plastikpose. Det er de der små ting, som gør den store forskel. Så det vil jeg gerne prøve til at bruge mine penge på. At jeg kan bruge det igen og igen, i stedet for at bruge penge på ting, som kun kan bruges én gang. Næste ting, som jeg gerne vil prøve til at bruge mine penge på, og som jeg i forvejen har brugt rimelig mange penge på, det er at investere i min drømme. Jeg har altid været en person, som har haft sindssygt mange drømme, og har drømt om alt muligt. Og jeg har altid været en meget passioneret pige, som bare har virkelig mange ting, som jeg godt kunne tænke mig at prøve eller opnå. Og det kræver altså bare, at du investerer i din drømme, i hvert fald hvis du vil give dig selv de bedste forudsætninger for at lykkes i den. Lad os tage sociale medier som et eksempel. Jeg havde en drøm om at starte på sociale medier og lave content. Så var det vigtigt, at jeg gik ud og investerede i god kvalitet, sådan at jeg kan give jer god kvalitet. Fordi der er ikke nogen, der gider at se en YouTube-video af dårlig kvalitet. Der er heller ikke nogen, der gider at følge med på TikTok, hvis man kun lægger dårlig kvalitet op. Så derfor er det vigtigt, at jeg investerer i god kvalitet, sådan så jeg kan give jer kvalitetscontent. Derudover så har det også været en kæmpe drøm igennem mit liv at være model, og nu arbejder jeg som model, har arbejdet som model i flere år. Det bliver man nødt til at investere i. Det er ikke gratis at være model. Jeg har investeret flere tusind kroner i photoshoots, i at køre frem og tilbage til castings, købt en tur til udlandet for at kunne arbejde endnu mere med det, man brænder for. Det er ikke gratis at opnå sine drømme, og det vil jeg gerne prøve til at bruge mine penge på. Hvem ved, måske dukker der en eller anden ny ting op, som jeg bare virkelig brænder for, men som kræver tid og som kræver penge, så vil jeg med glæde bruge mine penge på det. Næste ting, som jeg også prøver til at bruge mine penge på, det er skincare. Nu har jeg døjet rimelig meget førhen med akne. Det var godt nok før jeg startede på YouTube, så det er ikke noget, I nogensinde har set. Men jeg har tidligere døjet med akne, og jeg har så også været på isotretinoin, som er en aknekur mod, ja, akne, sjovt nok. I drømmer ikke om, hvor mange forskellige produkter, jeg har prøvet i håb om at komme min akne til livs. Jeg har prøvet stort set alle produkter på markedet, dengang jeg havde akne. Nu er det selvfølgelig kommet en masse rigtig skønne produkter sidenhen, men jeg havde seriøst prøvet alle produkter, og der var ikke noget, der hjalp, så jeg blev nødt til at komme på aknepiller. Det har så virkelig haft en rigtig god effekt, men det betyder ikke, at jeg så stoppet med at bruge penge på hudpleje, for jeg synes virkelig, at hudpleje er sindssygt vigtigt. Nok også i kraft med, at jeg har arbejdet i Matas, så jeg har jo også en passion inden for hudpleje. Jeg synes, at hudpleje er sindssygt spændende og sindssygt vigtigt, men jeg synes også bare, at det er virkelig vigtigt, at du passer på din hud. Jeg vil gerne investere i godt hudpleje, som kan passe på min hud. Jeg vil så sige, at det er ikke altid, at pris og kvalitet det følges ad inden for hudplejebranchen og bare generelt i mange forskellige brancher, men jeg vil gerne prøve til at bruge penge på ordentlig kvalitet, sådan at min hud den har de bedste forudsætninger for at se så ungdommelig og smuk ud så længe som muligt. Sidste ting, som jeg gerne vil prøve til at bruge mine penge på, i hvert fald på min liste for den her gang, det er tandpleje. Jeg er så heldig med at komme fra en familie, hvor at der er en tendens til at have lidt dårlige tænder. Min mor, hun har gennem hele mit liv virkelig bare sagt, Sofie, børst dine tænder, også til min søster. I skal huske at børste jeres tænder. Så det sidder bare i mig, at jeg skal huske at børste mine tænder. Og nu ved jeg, at der er rigtig mange i min familie, som har døjet med huller, og jeg har også selv haft et hul i en tand. Det er bare ikke sjovt. Det er bare vigtigt, at man passer på sine tænder. Så jeg har investeret i en sindssygt dyr elektrisk tandbørste fra Oral-B, som var alt
for dyr, synes jeg selv. Men det er bare vigtigt for mig, at jeg prioriterer at bruge penge på mine tænder. Sådan at jeg passer på dem, sådan at jeg kan have dem sunde og raske, så længe som overhovedet muligt. Prioriterer at gå til tandlægen. Der er mange, der ikke vil gå til tandlægen, fordi de simpelthen synes, det er for dyrt. Ja, det er dyrt at gå til tandlægen. Men jeg synes virkelig, at det er værd at have sunde tænder. Nu har jeg også haft bøjle på. Jeg har haft togskinner. Jeg ved ikke, om det også er fordi, jeg har haft togskinner, at jeg virkelig går ekstra meget op i mundhygiejne. Så det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, du har fået en inspiration af den her video. Jeg håber, at du synes, det var sjovt at høre lidt omkring, hvad det er, jeg gerne vil prioritere at bruge mine penge på. Jeg vil elske at høre, hvad det er, du gerne vil prioritere at bruge dine penge på. Hvis der er noget, du lige kom i tanke om, imens at du så den her video, så endelig skriv det. Jeg vil elske at læse det. Hop endelig ind og følg mig på Instagram, hvis du gerne vil se lidt flere regelmæssige opdateringer fra mig og mit liv. Tusind tak, fordi du har set med den her video. Husk, at du er helt perfekt, som du er, og jeg er kæmpe fan af dig. Kan du have det mega godt, til vi ses igen.